Ramona, du må også være stort for dig, at vi har fået 1000 views. Altså, du er selv en stor del af det, så hvad er din kommentar til det? Altså, jeg er glad for, at jeg har været med i alle filmene. Næsten. Ja, men selvfølgelig også meget godt for min hjerne, fordi at så kan jeg gå rundt og sådan, fordi jeg vil på en måde godt være skuespiller, når jeg bliver stor, men jeg vil også godt være tjener. Hvad synes du selv om, hvor godt du spiller? Altså, jeg synes, jeg spiller ret godt, men det gør alle. Også min storebror, han er vildt god til at filme. Altså. Tak. Synes du, det er nogle gode film, du har været med i? Ja, altså, Pigen, der drømte om at blive Rapunzel, den er også blevet set mange gange, fordi altså, det var den første film, vi lavede. Den er blevet set 150 gange nu. Ja. Alt i alt er du 1000 gange. Prøv at tænke, kan du tælle til? Ja. Nu bliver den anden video. Det bliver den første. Gulok, du kommer til at se min. Det skal nok blive hyggeligt. Synes du meget stille? Mona? Ja? Hej. Jeg vil fortælle om en mand, der var far til en. Det blev hyggeligt. Jeg havde dejligt ånd i halsen. Søren havde et dejligt hus. Og et dejligt barn. Men Søren blev smidt ud af sit hus. Må jeg nok hellere ringe til staten for at klage. Hvad? For pokker tager den telefonsvar. Den tager nu, lægger nu også alle folk på. Øj! Men for penge, du har her! Nej! Vil du give lidt penge til en fattig familie? Ja, jeg er selv fattig. Not. Jeg går nu. Hej. Der er ikke noget at gøre. Ja, altså. Hus og forbi. Har ikke flere pladser, så er der jo ikke så meget andet for sådan en. Byg en hule. Desværre, vi kan jo ikke brødføde os selv ved hjælp af en hule. Det var historien om far til en.